Nå, gutter. Hvad har vi så her? Ja, men vi har noget bevismateriale i form af en internetside. Meget interessant. Så har vi nogle fingeraftryk på indersiden af den bog her. Ja. Så der er jo ikke meget at sige indtil videre, udover at det i hvert fald er et koldblodigt mord, der tog sted for et par timer siden. Hvis der ligger her et par timer, der er i hvert fald flere tegn på, at han er meget stiv i kroppen. Ja. En gammel klog mand engang sagde: Let's catch the son of a bitch. To sekunder. Ja. Hvad har du fået til os? Jamen, på baggrund af de forsøg og fingeraftrykkene i den her bog, så har vi fundet frem til, at det er Brian Jeppesen, der er morderen. Portræt til. Kæft, det er godt, mand. Hold da op. Godt nok ikke nogen heldig fyr, det der. Man skulle ikke tro det, men det er sgu ham, der er synder. Hold da kæft. Så løb herind. Kan I se? Ja, det er ham, der står derovre. Der står der. Det er ham der. Sgu ham. Op på ryggen! Wheel! Fuck this me! I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Ja, Brian. Vi ved jo, hvorfor du er her. I dag. Brian? Hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Skidt fucking klar, Brian. Det er den bog. Det er en bog. Med dine fingeraftryk i. Det beviser, at du myrdede. Morgen fandt kvart. Brian. Brian. Det er irriterende, at du har givet indrømme det efter alle de beviser, vi har på dig, Brian. Så jeg er egentlig ret ligeglad, om du indrømmer eller ej. Du ryger i spillet. Ej, det er jo så en stor pris på, hvis du gerne vil indrømme det mor lige her nu. Okay, det er jo dig, der har gjort det. Knækker mig aldrig, mand. Men så bliver jeg rigtig sur. Ved du hvad, Brian? Du vil ikke se ham sur. Jeg gjorde det. Hey,
yeah. I just wanna be your man, and show you who I am. But I won't rush my love for you if you don't feel it too. Come with me